var forøvet her på gården, at Christian den 4. traf den smukke en marsvin, og da han var en stor dyreven, giftede han sig med hende, og hun fødte ham adskillige børn, hvad marsvin jo plejer. Og den tanke vækkede mig til død, doktor. Jeg tog deres medicin. Bravo! Og smed den ud af vinduet. Kære Rasmussen, da jeg ved, du læser alle kort, sender jeg dig mange venlige hilsner, din Helene. Sig mig, læser du mine breve? Uha, nej, kun kortene. Vilhelm, hører du slet ikke efter, hvad jeg siger til dig? Jo, jeg gør, Therese. Hvad sagde så? Jeg er lunefuld og stædig. Jeg kan ikke tåle, man siger mig imod. Så er jeg forfængelig, forlystelsessyg og vanvittig øssel. Jamen, hvad er det, du kom med trissen i der? Det er jo den bil, jeg fortalte om, jeg ville købe. Bil? Ja, ja. Er det en bil? Peter? Hvad vil du? Jeg vil tale med dig. Ja, jeg forlader i hvert fald, at den første bliver en dreng. Ja, selvfølgelig. Ja. Men mors doktor, kender de ikke et middel? Nej. Det må jeg tilstå. Det gør jeg desværre ikke. Du må ikke se sådan på mig. Helene. Indrømmer du, du har gjort noget forkert? Ja, bedstemor. Fortryder du det? Nej, bedstemor. Nej, Helene. Oh.